Hej og velkommen til Aftenradio med vært. Det er mig, Rasmus Søndergaard. Som sagt, på denne her kanal, eller radiokanal, ja, kan man komme til at opleve lidt af hvert. Her til start med vil jeg for det meste komme nogle musiknumre, og jeg vil holde jer ved selskab. Og så senere hen vil det begynde at komme, kan jeg se her på mit program, noget mere comedy ind over. Men at du lytter lige nu derude og sidder og keder dig, så kommer du ikke til at kede dig her i aften og ud på aftenen, fordi her kommer nogle af de fedeste numre. Og det skal lige siges, at hvis du er lytter og kan gå ned i hjørnet, så kan du se, at der skulle være sådan en kommentarboble. Hvis du skriver i den, hvad du ønsker at høre musik, så skal jeg prøve at se, om jeg kan imødekomme dit ønske. Lad os gå straks i gang. Første nummer hedder Edgy Rock Bass. Og det er et nummer, som er lidt mere moderne end jeg normalt er vant til, fordi jeg er normalt klassisk musiker, men det er fedt at prøve, og ja, prøve lidt af hvert, men her kommer i hvert fald noget. Vi har nogle tekniske fejl. De bliver rettet op her lige. De er ved at blive rettet op. Det så virkelig lige om et øjeblik igen. Der kommer lige en reklame eller break her under oprettelsen af fejlene. Så skulle det virke igen. Og vi kører videre. Ascolto tutto quello che la gente mormora e si trascina verso